Vores uddannelsessystem formidler viden fra lærer til elev. Sådan har det fungeret i generationer. Er det ikke på tide, at vi udfordrer traditionerne? Tænk, hvis vi kunne skabe en helt ny form for kommunikation, samspil og interaktion. Hvad nu, hvis de fysiske rammer ikke behøvede at sætte grænser for vores fantasi? Fremtiden er fuld af muligheder. Er det ikke nu, vi skal gøre dem til virkelighed? Tænk, hvis al vores viden kunne være fri.